Det er jo det, du. Jeg er stolt af dig. Tag du og gå i forvejen og hilse dit tak fra mig. Vi kommer så snart vi har indskrevet mig på byens universitet. Alt det skal ses. Farvel. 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 Du må brække halsen og dø inden kremmet. Herre, jeg forlanger at blive forfremmet i forhold til den abe. Jeg kan ikke leve med det mere. Jeg siger... Er der noget galt, herre? Jeg drømmer. Kom, skynd dig så. Jeg har det ikke skidt godt. Din far kan komme med øjeblik. Hende engel. Hun virker nu meget jordisk. Jamen, hun har måske været syg. Den sygdom kender jeg godt. Gudingen taler igen. Din far har spurgt efter dig. Jeg sagde, at du var gået tidligt i kirke. Du vel. Ja, og du er ikke rigtig klog, Bianca. Bianca? Hvad kunne hun hedde andet end Bianca? Ja, Lis. Men det vil have virket noget usædvanligt. Tænk, at det kan ske. Tænk, at det kan ske sådan her. Men sådan er det, Tanjo. Den store kærlighed kommer ikke som et lille skvuld på stranden. Nej, den kommer som en kæmpe bøge, der bryder spild på klipperne og river os med ud i sit evige oprørske hav. Ja, et lysende slag. Ja, en tordenkil af lidenskab og lykke, der får stadelse for alt. Ja! Mit liv, min kærlighed. Først nu giver alting mening. Det første blik, der mærkede jeg, den pige har forandret mig. Nu ved jeg, det er hende. Jeg elsker den vinde. Kun hende. Ja, det her er ikke normalt. Nej, det er ikke normalt. Det skal ikke være normalt. Det er vildt. Det er helt. Det er mig. Og det er hende. Og Tanjo. Først nu mærker jeg livet. Og først nu kan jeg dufte. Høre fuglene. Vinden i træerne. Havet. Byen. Tanjo. Det er jo her lykken har ventet på mig hele tiden. Det var sgu da også lige det, jeg stod og sang om med kor og hele lortet før menneske. Tanjo. Kære Tanjo. Du har åbnet mine øjne. Kære Tanjo. Tøj. Men kom, vi må tættere på. Jeg må vide, hvor hun bor. En familie er alt. Ja, der kommer nogen. Fræk som gadefræk er hun. Ja. Er du nogensinde blevet taget for en mand, Katarina? Nej, er du? Trine! Så er det godt! Det kalder jeg sat. Det er temperament her. Den kommer. Ja, det ser her. Jeg synes jo bare, at du skulle møde de herrer. Du spåede det efter mig, far. Trine, lad hende så være. Hun har ikke gjort dig noget. Og du vakler, mit barn. Jamen, ikke dårlig eller syg. Jeg var lidt svimmel. Som man bliver, når man har drukket hele natten. Drukket? Hvor kan du sige sådan noget? Bianca har været i kirke tidligt til morgen, ja. Den lille skat. Jeg tror, du kunne få. I kirke. Virkelig. Hvor har det altså ikke været med til?